Kunne du nogensinde finde på at råbe af nogle af dine elever? Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Jeg har de skønneste elever. Vi har om 2. verdenskrig. Og det startede i 1604 til... For helvede i satan! Høj til 1939 til 1945! Din bebrillede nar, så sætter du for helvede ned! Hvor herre bevares! Jeg er talordentlig, damen. Det er ikke i orden at snakke som deres folk. Det vil lige 50 kroner til talordentlig kassen. Jeg har 100. Vi har ingen byttepenge. Tal ordentligt. Det koster ikke noget.